Jamen, først tak til 8. martsgruppen for initiativet til det her arrangement, som desværre stadig er nødvendigt. På trods af mine 65 år, så er jeg stadig så naiv, at jeg håber på at opleve, at den slags arrangementer ikke er nødvendige en skøn dag. Som det blev sagt i introduktionen, så er jeg liberal, og jeg har ofte tænkt på, hvorfor folk synes, at det er en modsats til, at man synes, at sexkunder skal straffes. For mig harmonerer det at være liberal og være for kriminalisering af kunderne fint. For ligesom der er mange andre ting her i livet, jeg ikke synes er en menneskeret, så synes jeg heller ikke, det er en menneskeret at kunne købe sex hos et andet menneske. Så for mig kan det kun gå for langsomt med at kriminalisere sexkunderne og hjælpe kvinderne. Jeg må jo tilstå i det her sikkert nogenlunde røde hav, at en af de ting, jeg i hvert fald gned mig i hænderne over, da der kom rød regering til, det var, nu sker der noget. Men desværre, det løfte, det er jeg altså virkelig ked af, de rent fra. Sex mellem to ligeværdige mennesker, det synes jeg er noget af det skønneste, der findes, og det kunne aldrig falde mig ind og blande mig i det. Men købesex er jo lige netop ikke mellem to ligeværdige mennesker. Her taler om, at den ene har overmagten, fordi han har pengene, og den anden har behov for pengene. Det er mig en gåde, hvordan man som et oplyst, civiliseret menneske kan synes, det er i orden at opretholde købesex. Okay, jeg ved godt, at der tog jeg nok munden lidt for fuld, i hvert fald for den del af kunderne, som er kunder, som køber sex. For helt ærligt, civiliseret kan man altså ikke kalde dem. De tænker kun på deres eget behov, og er faktisk beviset på, at nogle mænd i hvert fald, ikke har blod nok på kroppen til at tænke med begge hoveder samtidig. Jeg kan anbefale, hvis nogen skulle være den mindste smule i tvivl, at gå ind på den, der hedder euroguide.dk. Men til usmagelige skriverier af nogle ynkelige svagpissede mænd skal man altså lede længe efter. I må undskylde mit sprog, men jeg bliver simpelthen så rasende, når jeg ser sådan nogle skriverier. Her sidder de bag en eller anden skærm, hvor ingen kan se dem, og skriver anmeldelser af kvinderne, de har købt sex hos. Fuldstændig som om det var en bil, de havde været ude at prøvekøre. Altså, jeg gør det en gang imellem, bare for at være sikker på hele tiden at have gejsten oppe, fordi jeg bliver simpelthen så hissig, så jeg næsten får ondt i maven af det. Men jeg går derind, fordi jeg bliver nødt til at holde gejsten op, når jeg er oppe imod mine egne hele tiden. Og det er jo pudsigt, fordi når man diskuterer prostitution med sine venner og bekendte og folk, man møder til middagsselskaber og sådan noget, og jeg tager det gerne op til middagsselskaber, bare for sjov skyld, så forsvarer de jo, at der findes prostitution, fordi det er jo folks frie valg, om de vil betale, og om de vil tage mod betaling for sex. Og når jeg så siger, jamen det kan du da måske have ret i, så det vil sige, at det du siger, det er, hvis din kone, din datter eller din mor tjener penge på den måde, så vil du ikke have noget problem med det. Og så kommer der det der, altså helt ærligt, sådan kan du ikke sammenligne det. Det har ikke noget med hinanden at gøre. Indtil dags dato er der ikke en eneste, der kan forklare mig, hvorfor det ikke er det samme, eller hvad argumentet så ellers er for at bibeholde det. Jeg synes, der går en rød tråd igennem alt det, jeg har hørt via det arbejde, jeg er med til, blandt andet gennem Liva Rehab, og alle de prostituerede, jeg har talt med gennem alle de år, jeg har været med i den her kamp. Det, der går igennem hele tiden, det er, at så længe de er i prostitution, så forsvarer de naturligvis det, de laver. Alt andet vil være underligt. Det er man nødt til. Men samtidig, lige så snart de stopper, så opdager de selvbedraget, og så kan de godt se, hvad det er, de har været en del af. Og det sker faktisk også, det ved jeg, fordi et par stykker af dem har henvendt sig til mig og sagt det. Nogle af dem, som tidligere har snakket for lobbyen, sexlobbyen, og har ville have, at det skulle være legaliseret, de må erkende, at når de først er kommet ud af det, så
har de en anden forståelse af det. Der er en grund til, at så mange forhenværende prostituerede får et misbrug af en eller anden slags, og mange af dem ender op med posttraumatisk stresssyndrom. For fuldstændig ligesom soldater i krig, så er deres krop i højeste alarmberedskab døgnet rundt. Det er, når de modtager kunder, de ikke aner, om måske vil prøve at tage livet af dem, begå vold mod dem, få sexen og så gå. Det er de, når de skal spille skuespil hele tiden, fordi de hele tiden skal lade som om det her, det gør de for deres fornøjelses skyld. Og når de er fri og skal dække over, hvordan de tjener deres penge. Oven i det skal man så lægge de fysiske skader, deres afstandstagen til stort set alle mænd, og deres problemer med at have nærvær med andre mennesker. Hvis man gider at læse noget af alt det, der er skrevet af de mange modige forhenværende prostituerede, der står frem, så vil man ikke være i tvivl om, at det kun kan gå for langsomt med at kriminalisere kunderne. Og igen vil jeg gerne pointere, hjælpe kvinderne. Det er jo en anden ting, som jeg synes er en stor absurditet i hele denne diskussion, nemlig at mens sexlobbyen og deres fortalere sagtens kan komme i medierne, presse, tv, anonymt med dækkede ansigter, hver gang det så er en af os andre, eller en forhenværende prostitueret, der vil sige noget, så skal der billede på og navn på. Det næste, det bliver vel, at de forlanger vores adresser også. Og det er en underlig absurditet. Men heldigvis så er det mange, og heldigvis også mange forhenværende prostituerede, der alligevel gør det. Men jeg tror, det afholder mange fra at komme frem med de virkelig barske historier. Og jeg vil gerne her i dag sige, at jeg har en enorm respekt for de forhenværende prostituerede, der står frem med navnsnævnelse og billeder, og i princippet siger fuck you til alle dem, som vil dem ondt. De skal vide, at vi er mange, der står ikke bag dem, men ved siden af dem i den her kamp. Her til allersidst vil jeg også rette en tak til alle de mænd, kendte som ukendte, der også støtter op om denne her sag. Det er godt, I gør det, på trods af, at jeg ved, at I får mange verbale tæsk af jeres kønsfæller. Tak for ordet.